Thomas, Windows 10, det kommer lige om lidt. Hvad kan man forvente, hvis ikke man har prøvet det her preview inden? Det er helt rigtigt. Det kommer, vi frigiver her den 29. juli, og det man kan forvente, det er en reel gratis opgradering for Windows 7 og 8.1. Og hvis man er Windows 7 bruger, jamen så forventer eller så får man et nyt operativsystem, som minder rigtig meget om det man kender fra Windows 7, og ligeledes hvis man er Windows 8 bruger, jamen så får man også noget af det man kender. Vi har reelt taget de bedste elementer i Windows 7, de bedste elementer i Windows 8, og så tilføjet en hel pulje af nye features og elementer i. Så i min optik i hvert fald et operativsystem, man kan genkende, og noget, man kan finde ud af at bruge fra starten. Der er ikke en lang læringskurve, når man skal i gang med Windows 10. Man opgraderer, og man er i gang med det samme. Nu siger du, det bliver gratis. Hvad bliver det gratis for? Det bliver en gratis opgradering, og det er gratis for alle dem, der i dag har en gyldig licens til Windows 7 eller 8. Og det her, nu taler jeg rent forbrugere, det vi taler ikke erhvervsdrivende, men almindelige forbrugere, som har en PC derhjemme, der kører Windows 7 eller 8, de kan opgradere gratis til Windows 10, og de skal bare gøre det inden for de første 12 måneder efter lanceringen, og så er det gratis i hele PC'ens levetid. Så længe din PC trækker vejret, så har du Windows 10 på din PC. Hvad får man så nyt i Windows 10, som man ikke har i forvejen? Det man får, du får en forbedret sikkerhed. Trusselsmarkedet og angrebene på PC'er i dag forandrer sig hele tiden, og det vi gør, det er, at vi har opgraderet sikkerheden i Windows 10, så du er bedre stillet, end du var med de foregående versioner. Derover får du blandt andet en ny browser, der hedder Microsoft Edge, som er en browser gentænkt og en ny måde at browse på. Og så får du en del andre features. Hvis vi sådan kigger på sådan helt elementære ting, jamen batterilevetiden på din PC bliver formentlig bedre. Når du går i dvale eller starter op, så skulle du meget gerne gå stærkere, end det gjorde med det, du havde før. Så vi kan se frem til en meget bedre PC-oplevelse fra Microsoft? Det vil jeg i hvert fald våge at påstå. Som sagt er det ude i et preview i øjeblikket, og den feedback, vi har fået fra de mennesker omkring 2,5 millioner PC'er, der har previewet på, det er, at det faktisk er blevet en bedre oplevelse, end det, de havde før. Det er klart, den version, der er ude nu, det er et preview, det er ikke det færdige produkt, så det har nogle små bokser udfordringer, men feedbacken, vi får i øjeblikket, er, at det er en væsentlig forbedring af det, vi har haft og set tidligere. Hvis man så sidder med en gammel PC, kan man så også godt få det, eller skal man have en ny PC? Det skal man overhovedet ikke. Som sagt, så kan det Windows 7 og 8 kan opgradere til Windows 10. Det er klart, at der vil være nogle af de features, der er i Windows 10, som for eksempel Touch, der ikke fungerer på en Windows 7 PC, hvis din PC ikke har Touch. Ligeledes er der en feature som Windows Hello, som er den her nye biometriske måde på, og den er hardware afhængig, forstået på den måde, at det kamera, der sidder på din PC, skal kunne Windows Hello og skal kunne lave den her ansigtsgenkendelse, ellers så kan du ikke bruge den feature. Men udgangspunktet er, at alle PC'er 7 og 8 kan opgradere til 10 og få en bedre PC-oplevelse. Og hvornår kan vi så forvente at få Windows 10? Jamen, vi frigiver Windows 10 den 29. juli. Der begynder vi udrullingen af opgraderingerne i hele verden.